Så Lars, så skal vi ud på en udflugt endnu en gang. Og far han har taget cykelhjelm på, og det har du ikke, Lars. Så du er faktisk en lille røvbanan. Ved du godt det, Lars? Kan du se, Lars? Dit hoved det vrikker frem og tilbage. Det sagde hun sgu også i går, det er da hun suttede min pik. Ej, det er bare lidt pervers, Lars. Det må du ikke sige til mor, det der. Nej. Ja. Hov, hvad laver du, Lars? Du er da et lille fjols. Du er da et kæmpe fjols, så. Lars Halser. Lars Larsen. Nej, vi kører videre her. Og her der ser vi så Miley Cyrus. Hun er dog ikke på kuglen, men det er den hun kørte på i sin tid. Det er ikke... Nej. Min cykel. Vent på mig, jeg skal med bussen. Hallo, jeg kommer nu. Ja, flyvende som en ko. Så, kør bus. Ja, det er flot. Ja, der ligger jeg jo godt hernede. Uiha, du kører godt nok lidt hurtigt, synes jeg. Det er godt nok sjovt. Kom her til mig, jeg skal ud og køre på rullestol. Hvad sker der? Jeg kan lide at køre. I would like to. Jeg vil bare hjælpe. Det går nok frækt. Vil du vise mig din... Det er sexet. Sidder du godt, min skat? Lad os køre ud mod solnedgangen. Vi ruller og ruller, la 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 la. Åh, min skat, jeg elsker dig. Vi kører ud mod solnedgangen, og der er ikke slut. Nej, for jeg synes, du lugter lidt af lort. Hvad siger du til mig? Vi kører ud mod solnedgangen, det går rigtig stærkt, og vi kører hurtigt. La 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 la, det kører som det skal, min egen skat. Hallo? Skat? Nå, jamen så kører jeg bare alene. Jeg kører ud mod solnedgangen, la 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 la. Jeg er Indiana Jones, og jeg vil køre ud for at frelse verden. Yeah! Run! Det siger mig rolling. Det hedder bom. Huppedi hej, her hopper jeg. Huppedi hej, hvor er jeg sej. En salto hister her, hvert kvarter. Ja, I ser på mig, fordi jeg er så sej. Huppedi hej.
Her hopper jeg, huppedi hej. Vil du hoppe med mig, for jeg er så sej. Og jeg hopper bedre end dig. Velkommen her til Wipeout. I dag er det handicappede Henning, som skal ud på banen. Og det er jo spændende at se. Det er første gang, vi har haft en med, der har siddet i rullestol. Så go Henning! Og han klarer det fint over der. Nu kommer han til bokserhandskerne, og der var det, at hans hoved det ellers fik nok. Det var alt for Henning. Vi skal lige have en skraldemand ud. Tusind tak fordi du så med. Du må meget gerne huske at like, abonnere og kommentere videoen. Og så vil jeg blive utrolig glad. Hvad fanden laver du? Du skal sgu da ikke tække om likes og subscribers.